Okay. Jeg er level 18. Jeg har en glitch. Jeg kan ikke komme videre. Der er ingen zombier i vejen. Jeg har lige også taget en anden video med, at der var... nu skal jeg lige se det. Der var en herovre. Hun var simpelthen glitchet. Det var en... jeg gik... hun var sådan en halv walker. Så... hun var en halv walker, så jeg tog mystery boxen et par gange, så kom bamsen. Så hun var stadig oppe på trapperne. Altså, hun havde faktisk ben, men hun var en crawler, fordi hun bevægede sig rigtig langsomt. Og så begyndte hun at gå herfra, så bare herud på kanten, og hun blev ved med at gå. Hun blev ved, og hun blev ved, og hun blev ved med at gå, indtil jeg skubbede hende. Jeg havde lige stoppet videoen, der så skubbede jeg hende. Så gik hun ned, så begyndte hun at gå, så hoppede jeg selv ned. Så løb jeg, og hun var stadig efter mig. Så gik jeg hen til mystery boxen, og så, ja, jeg gik herhen. Og så tog jeg mystery boxen 2 gange. Så var hun helt her. Det er hende her. Så punchede jeg hende. Ja, nu sidder jeg stok i det her level. Jeg kan ikke gøre en skid. Jeg har ingen granater. Jeg er næsten fuld armor, man. Jeg har en fuld armor på min sword næsten. Og jeg ved sgu ikke helt, hvad der sker. Jeg spiller på min Xbox, bare så ved det. Det kan jeg da godt se, fordi det er på mit fjernsyn. Og min Xbox er tændt. Så det er sådan en god runde. Ja, jeg ser jo lagt ud. Players only. Hvad fanden er det? Nå. Men jeg sidder stok. Der er ingen zombier, som I kan se. Jeg bliver bare ved med at gå. Der er en crawler omkring. Nu skal jeg lige gennemsøge hele mappet. Der er en crawler, så vidt som jeg ved. Det er altså, hvorfor fanden skulle jeg ellers have taget den her video? Der er ingen her. Omkring. Noget som helst. Ja, der er ingen her. Der. Der er ingen. Der er lukket der. Jeg er heller ikke over bowlingcenteret eller noget. Der er ingen nærheden her. Men lige en lille luk her. Ses ved gangspillet. Jeg ved sgu ikke, hvad der sker. Så der er ingen her. Der er ingen oppe ved Juggernaut. Jeg kan ikke høre nogen. Det er den sidste, hvor de altid laver nogle lyde. Så... altså... det hele begyndte faktisk med, at jeg var hernede og prøvede at sætte, at jeg kunne få en raygun. Eller noget i den stil. En rigtig god en. Og så stod jeg bare her, og så havde jeg kastet nogle granater. Og så var der en tilbage. Så kastede jeg granater lige her. Rundt omkring. Og så begyndte hun bare at gå rigtig langsomt. Så gik jeg op til den anden mystery box, indtil jeg fik bamsen der faktisk. Jeg havde en hel masse point. Der fik jeg heller ikke nogen gode børn, der havde stadig her to, som I kan se, de er begge to pack-a-punch. Så jeg fik ikke rigtig noget nyt våben. Og så... hun var bare virkelig langsomt. Så flashede jeg hende. Jeg kastede en granat her, så røg den i lageret. Altså en flashgranat. Og så den anden kastede sådan lige der, sådan cirka. Så var hun lidt langsom, så havde jeg lidt længere tid. Og så begyndte hun bare at gå op ad trappen. Og hun var sådan virkelig langsom. Det var sådan virkelig, hun bevægede sig sådan her. Og sådan virkelig langsom. Og det sygeste var, at hun bare blev ved med, hun stod sådan med foden der og foden der, sådan cirka. Og så blev hun bare ved med at gå. Hun stod bare og gik, og hun sagde ikke noget som helst. Og det hele, det er bare så mærkeligt, og jeg ved slet ikke, hvad jeg skal gøre. Og jeg gider ikke at dræbe mig selv, fordi... jeg ved ikke, hvad jeg kunne selvfølgelig... Hvis jeg kan komme ned og ligge. Det er det eneste. Altså... jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det eneste, jeg kan gøre, det er nok bare... det eneste, jeg nok kan gøre, det er at dræbe mig selv, eller reset level. Noget af den stil. Så... ja, nu har jeg lige købt nogle granater, det er det eneste. Jeg dræber mig selv med nogle granater. Reviving radar.
Jeg vil videre. Jeg har ikke noget at leve for mere. Jeg dræber mig selv. Ja. Det var det eneste jeg kunne gøre, så jeg ved sgu ikke helt. Så det ja, det var hvad jeg kunne gøre.